prinsesse, som de kaldte Rose. Hun var den smukkeste prinsesse på slottet. En aften, da kongen og dronningen var gået til ro, kom rotten Børge. År senere. Må jeg ikke nok komme ud, Børge? Nej, det er alt for farligt. Du er vandskabelig, Rose. Undskyld, Børge. Jeg vil bare så gerne se det. Bare gør dit arbejde. Wow, alt er kæmpe herude. Hvad er det? Hvem er du? Jeg er prins. Hvad laver du helt herude? Jeg er stukket af. Kom med mig. Med mig. Ja. Så tilspørger jeg dig, Peter, vil du tage Rose til din kone? Ja. Og så tilspørger jeg dig, Rose, vil du tage Peter til din mand? Ja. De blev gift, og brylluppet varede i 7 dage og 7 nætter. De levede lykkeligt og fik 3 smukke børn. Slut.